Jeg har lige været på mit livs rejse med Apollo-rejser. Jeg var 2 uger på Maldiverne og har virkelig nyt tilværelse. 2 uger med lækker sol, lækre fyre, lækre sko, lækre drinks og intensiv shopping. Alt i alt, et liv med Apollo er det gode liv. Cut! Skide godt! Alle ud, jeg skal snakke med modellen. Jeg har et tilbud til dig. Vi mangler en model til en fotokollektion om New York. Forløbet varer i 2 måneder i New York. Kunne det være noget for dig? Lønnen vil ikke være dårlig. Her er kontrakten. Tænk over det og ring til mig. Tak for tilbuddet, Martin. Jeg skal nok ringe. Hej Martin. Ja. Tak for tilbuddet. Ja, jeg har tænkt lidt over det, men jeg bliver bare nødt til at takke nej. 2 måneder er det bare. Det er bare alt for lang tid for mig. Ja, jeg ved det godt. Tak. Jeg vil ses. Hej. Det her, det er det gode liv for mig.